Jeg starter med lige at save stumpen ud i bredden, da min båndsave ikke kan gabe over den ellers. Jeg skærer dem 8 mm tykke. Jeg sliber dem, inden jeg skærer dem ud. Næste gang jeg skal lave dem her, vil jeg lave dem et par millimeter tykkere, så jeg kan køre dem igennem min høvel i stedet for. Det tager en del tid med en excentersliber og fjerne båndsavsmærker. Og laver en del støv. Jeg runder lige toppen på overfræseren, da jeg synes det giver et godt look. De 3 brikker med den levende kant kunne jeg ikke få fræset ordentligt, så de ryger bare ud. Så får de lige en tur på båndsliberen ved korn 80 og en tur i hånden ved korn 120.
Til finish får de en gang kinesisk olie, eller det man kalder tongue oil, og så er det ellers klar til brug, så snart de er tørre. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den, så giv den en tommelfinger. Vi ses.